180! Vent lidt, vent lidt. Det var kom ret, kør. Ja, det er mig. Hotellet ligger ikke så langt fra 75 meter. Og 100 meter max. Bare arbejde for en måde, at køre lidt meget. Ja. Det er genialt. Whoopsie! Så blød. Kører du, hvor er vi henne? Vi har jazz lige kommet frem. Det er helt fantastisk. Kæft, lækker. Prøv at kigge. Ja, hvad sker der, mand? Hold nu op, hvor er det flot. Hold nu op, mand. Sådan. Og der er sne. Fedt. Det er pis godt. Vi er klar, og vi skal ned og have noget æde lige med. Så nu vil jeg lige slukke igen. Take back the night, they're gonna try to shut us down. But I'll be there and we gon' take back the night, take back the night. Det var smart til at Øj, var det ikke det var ikke på det. Du ser tommelfingeren på pladsen. Overhovedet ikke. Det smager kun godt. Det er glasset, det har. Det er da ikke det, altså. Kom, gå, det der. Hold kæft, det var bare det der. Kom, gå, der. Ja, så gå, der. Ja. Ja, de vil have det samme. De kommer lige til... What's moving? I'm moving. I like your style and lumping. I'm trying just a rapper, loading my back, beat that snapper. I was 16, dancing around, and then I go I'm growing up in the dark in the night, and so I go. En lille hilsen. Gerne skal alle sammen med det liv. Nå, er det på video? Ja. Med liv? Ja. Nej. Nej! Hvad? Det er lykkeligt, drik kaffe nu. Ej. Jeg tror, skal bare ikke så trøst. Hvor er lige godt til? Ja. Det er så borttam, det ved jeg. Jamen, det er bare sindssygt. Er det citrus? Det kan komme her, lige styrer. Jeg drukker vi bare kvætbul igen. Godt lavet. Er det juleaften, Anders? Ja! Det er mig, der er chef herude. Hold din kæft. Hvad har jeg siger? Hvad fuck laver du? Jeg ved godt, brain zombie. Brain zombie. Brain? Hallo? Det er fordi, vi bliver sådan. Har du tequila? Ja.
bliver lidt med. Det har nøje af det. Man kan sgu ikke se ham derovre. Hvor har du deres kamera fra? Hvorfor kan jeg se så dårligt? Ej, hvor er det dårligt. Jeg skal bare lade ham være så stiv. Jeg har også været helt væk. Ja! Hvad er det der? Is it this? Skal du prøve det? Jeg så der 2 starter! Kamse! Se her, det er en såkaldt ostepyramide. Den er ikke helt færdig endnu, men giv mig 2, så kan du komme tilbage. Det er et, jeg for længe siden. Så. Fuck dig, mand! Så fucker du af det. Var det sjovt frem med bollerne? Ja, kom med bollerne. Kom med bollerne. Han skal altid komme i min restaurant. Hvad skal du bruge, siger du? Hva? Der er ikke nogen. Fuck off. Hvad skal du bruge den til? Du må ikke slå den, jeg slår. Hvad skal du bruge den til? Til min iPad. Men har du ikke sådan en iPad? Jo, men jeg kan ikke låne jeres stikdås. Hvad? Hej. Tag nu lidt tøj. Nej, jeg skal låne den stikdås. Stikdås. Hvor er hans tøj? Øl. Nu skal jeg lige tage det igen. Alkohol. Hvor er faktisk i? Ej, prøv nu lige at give mig en chance. Fuck. Så nu sidder jeg ned igen. Så, vi kan. Skal vi tage en Snapchat? Prøv lige, Ja, det er rigtigt. Prøv lige tage, kan I ikke lige tage en? Er I klar? Prøv lige tage en Snapchat også. Men skal jeg tage away? Om det er catchen? Ja, vil du ikke tage en Snapchat? Ja. Selvfølgelig. Det må meget gerne... Okay, er det så til næste tequila shot? Ja, nu skal vi gøre Okay, Snapchat, ladies. Ja, men så skal vi måske... Skal vi have en Snapchat-video, når I tager tequila? Ja. Ja, var det ikke også det? Jo. Kom så, pige. Kom så, danske pige. Nej, my bad. Færøsk og dansk. Okay. Jeg er sgu da ikke færøsk. Det er også færøsk og dansk, jo. Okay, er I med? Jo, det skal jeg. Nu filmer vi. Skål, skat. Happy Tequila Tuesday. Kom så. Og så var det slut. Ja, tak. Ja, det var godt. Jeg vil godt lige have lov til at sige mange gange undskyld for, om mig og Anders vi ikke tager med. Fuck yeah. Jeg håber selvfølgelig, eller vi håber selvfølgelig, at I får jer en god tur alligevel. Må jeg sige nogle idéer ned? Er det opvarmningsmusik derinde? Where pleasure more.
Take over the sweeping insensitivity of this transit. Remix. Sunshine, she's here because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Yeah, give me all you got. Don't hold. Dit. Dit. Ja. Hvornår har du fået det? Det er noget tid siden. Har du pusseklud med til... Ultra plat là, de la France, il n'y a pas une bosse. Kan du ikke regne det? Lidt svært at se. Ja. Du skulle klare du. Kasper. Så i går, da vi kørte ud her, Hvad så? Så! Snak. Jeg filmer, mens du filmer. Lige nu, så har vi haft en sindssygt god powderdag. Vi har været ude at ski hele dagen, og det har været rigtig godt. Så det er ret lækkert. Det har været godt, ja. Så jeg skulle lige komme hjem fra en sindssyg skidag. Det har været overdrevet fedt. Jeg ser mine øjne. De er trætte. Og så skal vi ned og lige have en lille pizza, mig og baronen, så det skulle være en meget god dag. Sindssygt god dag på ski. Masser af powder. Så det er fedt. Og det er en sang, der kan drive dig til vanvid og liver. Er du ved at være drevet til vanvid, for det er vi at gå. For den kan drive dig til vanvid.
Jeg knækkede også totalt sammen med ryggen der. Pas på, Mads! Hvad fanden laver I? Woo! Og du kommer! Hvad så, Smukke? Ja. Gør det! Gør det! Hej Torbjørn. Hey. Hvad så? Hvad sker der, Torbjørn? Jeg sidder lige og får noget chokolade og... Federe. Og det var helt kanon. Helt sikkert, det gør. Det er sådan en streetbutik. Sådan en med skigrej generelt bare. Ej, de har også noget skatertøj til om sommeren. Men mest sådan noget. Bare sådan noget, så jeg kan være mega street. Jo, jeg griber her med munden! Ja, det kommer nu. Nu kommer hullet, Mads. Lige højere op, Vinter. Højere op! Ja, tak, for jeg kan ikke komme længere. Den er i værter, du. Der er hullet. Sådan. Ja, sgu. Synger dansk fødselsdag. Ja, jo, det ser du. Vi synger dansk fødselsdag, gør vi ikke? Ja, det sidder jeg ikke. Sidder alle sammen derinde? Jo, henter du lige en mipizza? Nej. Skål, Bum. Nu er Luciet, nu er Luciet, nu er Luciet. Vinter, hvad har du at sige? Jeg har at sige, at så fejrer vi Bitte Mands fødselsdag. Er det Glenneren, der går med kage? Glenneren, han kan det ikke. Så, skal vi begynde? Så. Ja. Begynder på hvad? Du skal begynde at synge lige. Jensens fødselsdag, hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig jo. Med dejlig chokolade og kager til. Længe leve Jens! Hurra! Hurra, hurra. Oj, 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 oj. Værsgo. Iskold reaktion. Altså, jeg har ikke cola på, men jeg vil ikke gå fjerne. Hvad så, Lasse? Hvad var det, du spørger om? Prøv lige at gå ud og tjekke bag ved toilettet. Ja, prøv lige at kigge der. Film det lige også. Det er Kasper. Ej, det er kraftigt med løgn, mand. Den samme svans. Er det klart? Hold kæft, mand. Er det ham? Det er ham. Han knippede hende der lille med kondom. Og hvad skete der så? Hvad laver det for noget? Hvad laver du? Ikke noget. I filmer bare lidt. Skal du ikke sige noget? Hvad skal jeg sige? Det ved jeg ikke. Det var lilla kul nu, eller hvad det er? Vad blir den? Stina? Du ska säga något, vi får bara en bild. Lydia, du skal säga noget. Tjena! Tjena!
Nej, jag har den. Det här är inte min varsin jag. Prøv lige at snakke dansk, Lydia. Nej, det kan jag ska inte. Det kan Det kunde de haft nu, jag har fått lite dryck. Ja. Ja. Ej, Hvad står der til at starte med? Anything you say with a day, you say with a day. So if you want to say butter, you say butter. Så sagde han også til mig, so if you want to say butter, you have to say butter. Det var den ir, der sagde til mig en gang. Jeg sagde til ham, jeg vil gerne lære at snakke irsk. Ja. Så siger han til mig, Anything you say with a day, you say with a day. Og så sad jeg sådan og tænkte, Åh, sand. Så bruger man gom, du. Hej, bror mand. Hvad så du? Nå, godt. Hvor godt? Har du nogle kommentarer? You're gonna say butter. Ladies and gentlemen, this is the provement of why I am the best player on this table. Yes, can you hold this please? I'm gonna show everybody. I'm gonna show everybody how to rule. How to do this. How to put it? Where am I gonna put it? Ja, det vet Där nere. I'm gonna show these Swedish people how Danish people play pool. Okay, it was alright. It was alright, I think. Nå, okay, fandens også, mand. Hvorfor kan du ikke blive bange? Kasper? Kan du ikke hjælpe mig til det herude? Ja. Hvad skal der ud? Skrald. Jamen, jeg skal lige lægge morgen... Det sidste skrald, kan du ikke hjælpe med det? Jamen, jeg skal lige have morgenmadsbuffeten ud, Lige gør det. så det kan jeg ikke. Desværre. Jeg kan ikke tage den der selv med. Men det er ked af. Jeg kan bare se mig selv. Okay, så er jeg pæn. Nej, der er hende ude i Grenoble. Hvis jeg skal montere mig, så siger hun bare bare fælde fælde! Det kommer bare ind i munden. Det er godt, det er. Hallo! Tak for i dag! Tak for at være med. Det er mere, fordi han ender med at være. Det er begge to. Jeg kan slukke det her, og det var sikkert, at det var fast mig, så det var bare kigge, fordi... Så, mand! Okay! Men när jag väl fick medicinen och hade gått till läkaren och hade satt blodprov och allt sånt, då var jag ju frisk tyckte jag. Så jag kände inte, alltså... Hi. What the hell, Knipper? Ja! Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Det er nice! Fortæl mig lige lidt om dig selv. Så er du bare filmer, eller hvad? Ja, det der. Hold nu. Jeg er ved at købe en pakke. Og det gider jeg ikke. Say hello to the camera, okay? Hello. Say hello to the camera. Hello. Hello.
Lindsay Lohan! Oskar och Lotta. Här bara, jag ska gå ner med... Jag bara slår Matilda. Han går ner till Matilda. Men de är aldrig med. Det er 13:50. Nu skal det ikke filme. Og vejen 54. Hvad så, Nick? Kan du komme lidt... Okay. Ja! Ja! Hej Olli! Vi har sett ut. Vi har sett ut. De passar dig skitbra. Ja. Ska vi byta? Det är så snyggt. Ja, för dag. Så smukt. Så smukt. Det är mina. Ja, men Olli, det är jättebra. Thank you! Ja, men det är det. Ja. Turistkontoret. Ja! Ja! Sådan, Kalle. Er den ikke fed? Den er nice. Hvad så, Olli? Den er nice. Den er nice. Den er nice. Koster 10 pund for sådan den her så. 10 pund? Ja. 100 kroner? Ja. Hvor er den købt henne? Eller hvor købes den henne? Op på 40 pund. For en trøje. Fedt. Ja, eller en engelsk firma. Det kan fandme godt i eftermiddag, hvis den stadigvæk er awesome. Ja. Gør noget vildt, Torbjørn. Gør noget vildt. I promise you. Jeg tager den på vej senere. Ej, ikke. Hvordan synes du selv, det ser ud, Kamse? Ja. Hvordan synes du selv, det ser ud? Hvad så på det her? Hvad? Ja, jeg er blevet okay. Okay, det er typen alligevel, der kommer med sådan der kamera i.
det ikke billedet? Hvad siger I? Kom nu! Det er sin far røven her hende. Hold da kæft, man. Det er helt ikke kører rundt.